Hej, velkommen til dagens 3 minutters bibel. I dag der skal vi læse fra Apostlenes Gerninger, det 5. kapitel, og vi skal læse fra vers 1 til vers 6. Ananias og Safira. En mand ved navn Ananias og hans kone Safira solgte et jordstykke, de havde. Derefter beholdt de selv en del af pengene, og Ananias bragte resten til apostlene under foregivende af, at det var hele salgssummen. Men Peter sagde, Ananias, hvorfor har du ladet Satan friste dig til at lyve over for Helligånden og selv beholdt nogle af pengene? Ingen tvang dig til at sælge din jord, og da den først var solgt, havde du stadig ret til at bruge pengene, som du ville. Hvordan kunne du finde på at gøre det her? Det er jo ikke os, du har lovet over for, men Gud. Da Ananias hørte det, faldt han om og døde. Alle de tilstedeværende var dybt rystet, og nogle unge mænd rejste sig og svøbte ham ind i et lagen. Så bar de ham udenfor og begravede ham. Den her beretning, det er en barsk beretning, og det er en svær beretning for os at læse. Det er det, fordi at den minder os om nogle vigtige ting. Den minder os om, at vi er, når vi er taget imod Jesus, og når vi er taget imod Helligånden, så er vi faktisk repræsentanter for Jesus. Så er vi i virkeligheden det, som templet var i gamle dage. Nu er det os, der har den direkte adgang til Gud igennem Jesus. Det er ikke længere præsten, ypperste præsten. Det er os selv, og vi er altså også ansigtet udadtil for Gud mod mennesker. Han kræver altså noget hellighed i den proces. Der må noget hellighed til, og det er det, der er problemet her. Problemet det er ikke, at Ananias og Safira de ikke giver hele beløbet for den mark, de har solgt. Peter han siger til dem, I havde faktisk slet ikke behøvet at sælge den der mark, og I havde heller ikke behøvet at give hele beløbet. Problemet her, det bliver, at de lader som om det er hele beløbet. De lyver, og det er her, de går imod den her hellighed, som Gud han egentlig kræver af dem og af os. Nu er det jo vigtigt at sige den her sammenhæng, og det skal vi også vende lidt tilbage til i morgen, at Guds nåde den er stor, og der er ingen af os, der kan leve et perfekt liv, og derfor kommer vi alle sammen til at gøre fejl. Men Gud han stadfester alligevel et eksempel her i Ananias og Safira og siger, den her hellighed, den må I have. Det kan ikke nytte noget, at I kommer som templet kommer og skal være hellige, og så lyver I om det. Fordi når vi gør det, så forleder vi andre. Så forleder vi andre ud på en dårlig vej. Når vi lader som om, at vi gør mere, end vi gør. Når vi lader som om, vores liv er mere perfekt, end det er. Når vi lader som om, vi kan mere end andre. Så ser andre det, spejler sig i det, og så tror de, jamen jeg kan jo slet ikke leve det her liv. Og så vender de måske bort fra Jesus. Så vi må have anstændigheden til at være ærlige. Vi må have anstændigheden til at forsøge alt, hvad vi kan til at leve hellige liv. Men vi må også have anstændigheden til at være ærlige der, hvor det ikke lykkedes for os. Så andre kan spejle sig i det og se, at jamen, livet med Gud, det har opgang og nedgang. Det har gode sider og dårlige sider. Det nogle gange er det nemt, og nogle gange er det svært. Men folk må kunne spejle sig i det. Folk må ikke kigge på dig og tro, du er perfekt, og så kigge på sig selv og sige, det kan jeg aldrig leve op til. Folk må se de fejl, der er i dig også, og se, okay, der er altså også fejl her, men hvordan håndterer vi så det? Det er altså også en del af det at være helligt, og der kommer det her med stolthed ind, og det var det, der var problemet i virkeligheden. Det var, at de løg for deres egen stoltheds skyld. De ville gerne have anerkendelsen, ligesom Barnabas og nogle af de andre, som havde solgt noget og givet alle pengene væk, men de ville bare ikke ofre det, der skulle til. Hvis du synes, det her det var barsk, så er det også en barsk beretning. Men vi har kun læst første halvdel af den, og i morgen så skal vi lidt ind på nåden i det her. Så se endelig med dig også. Gud velsigne dig. Ha' en fantastisk, herlig dag. Vi ses igen i morgen.